Hold nu op, der er produkter over det hele. Lad os se, han er en gamer. Nu skal vi betale for shipping endnu en gang. Du giver mig $100! Nej! Hun får kraften gratis! Hey folkens, hvad så der? Lasse Vestgaard her. I dag, der er simpelthen meningen, at jeg skal prøve kræfter med mit helt eget supermarked i Supermarket Simulator, som er et spil, rigtig mange af jer har efterspurgt herinde på YouTube-kanalen. Vi starter af med at få at vide, you'll start with a small store and grow to an awesome supermarket. Start by purchasing goods to sell and place them onto the shelves. Don't forget to set the prices with a profit to avoid bankruptcy. Have fun. Og med det samme, der bliver vi troet med, at vi har muligheden for at gå bankerot, simpelthen konkurs, hvis det er, at vi ikke er særlig gode til at sætte priserne på vores varer, men at vi naturligvis starter med en nej, en lille fin butik lige her, og så kan vi gradvist, du ved, blive større og større og så videre, og nej, for prøv lige også lige at se vores placering, der vi har lige her. Hvad, vi har ikke lige en særlig pæn nabo, eller jo, hvis der du synes, at en skraldespand er en pæn nabo, så så er det meget fedt. Og så har vi også storage herover. Ja, det kan noget, det kan noget. Jeg vil rigtig gerne starte den her video her med at huske at pointere, at lige nu, imens I ser den her video her, lige da der var den udkommet, jeg ved godt, det var meningen, den skulle være kommet i løbet af en læse lørdag. Men der skulle gerne være mindre end 24 timer tilbage, hvordan man kan nominere folk til Danish Game Awards. Og der måske nogle af jer, der kan huske, at sidste gang det blev afholdt, der vandt jeg titlen som årets gamer på YouTube, som har betydet enormt meget for mig. Og det var udelukkende via jeres hjælp, at der var jeg vandt. Så derfor vil en nominering igen i år være enormt værdsat. Der er kun en enkelt dag tilbage, så det vil betyde enormt meget, hvis der I vil hoppe ind og smide en stemme derinde. Uanset om det er som årets gamer, eller årets familievenlige gamer, eller hvad det nogle gange er. Hvis det er, du vælger at stemme på mig, så er du i hvert fald officielt sådan lidt lækker, og du må gerne pointere det nede i kommentarfeltet, sådan så jeg kan huske at give dig et kæmpestort hjerte på din kommentar. Og hvad er det her for noget? Har vi en mission her? Det er en tutorial. All the goods using your computer. Og vi skal naturligvis have noget inventar. Der er måske også nogle af jer, der kan huske, at jeg har arbejdet i Bilka for lang, lang tid siden i fjerde land. Der arbejdede Lasse Vestgaard i Bilka. Jeg tror, det var i 2011. Jeg var inde at tjekke min, jeg var inde at tjekke min LinkedIn. For at være sikker. Og hold nu op, det var spændende at være ung arbejder dengang. Vi kan købe nogle forskellige ting og sager. Vi har Chucky Pig, Rons, Krafttung, Lisbeths, Panzati og Sutu, som er henholdsvis morgenmad, brød, mel, olie, pasta og sukker. Så hvad skal vi købe her? Altså, vi har $50 som budget, men altså, det er jo meget begrænset. Altså, hvad... Altså, vi kan godt købe sådan en lille bit smule, sådan lidt blandet. Jeg tænker, at der er et brød. Det er vigtigt. Folk, de vil altid gerne have brød. Så hvis jeg snupper en enkelt en af dem, har jeg sagt add to cart. Ja, lige præcis. Den er heroppe i højre øverste hjørne. Og vi kan også lige tage noget flower. Noget krafttung. Add to cart. Ja tak. Og jeg tænker, pasta. Pasta. Vi kan ikke sige Lasse Vestergaard, men vi kan sige pasta. Det er sådan lidt lækkert. Og har vi pengene til et shelf? Det har vi ikke på nuværende tidspunkt. Og det er ikke sådan lige umiddelbart særlig godt, ved at våge at påstå, fordi det er altså det er ikke særlig godt, at altså, vi mangler det sted. Nej, hvad pokker det her nu for noget? Nu mener jeg, at jeg vil købe alle de her ting og sager, der jeg lige har markeret, og så har vi lige pludselig ikke nok penge, fordi jeg skulle betale $4 for shipping. Nå, men så ender vi det til, at det er, at vi kun snupper en enkelt mail, og så gør vi sådan her. Bum, så kan vi købe det. Men det er virkelig noget rod, at det er, at vi ikke har muligheden for at købe, du ved, nogle hylder. Det er naturligvis, fordi vi allerede har hylderne. Prøv at, det er ligesom et tv-køkken. Lad os have noget forberedt til hjemmefra. Så nu kommer spørgsmålet. Hvor lang tid går der, før vi får vores varer? Når man taler om solen, så er hun lige derovre. Hvad pokker? Nå, det var ikke det, der var vigtigt lige nu. Nu skal vi lige samle vores varer op. Og det var Susu, det her. Så ja. Bum. Fut. Og der. Drop eller throw. Bare ud på gaden. Det er super god reklame, det her, Lasse. For de får mega meget lyst til at hoppe ind i dit supermarked, hvis der du gør det her. Altså, det her, det er Bilka anno 2024. For pokker da. Og hold nu om, hvor skal jeg også bruge den her videoserie her, på at fortælle nogle gode anekdoter omkring, hvordan det var at arbejde i Bilka. Både at blive klappet i røven af folk, der... Hvad? Og jeg troede bare, at det var råt brød. Det hedder det ikke, Lasse. Jeg troede bare, at det var brød uden indpakning, der var hernede i kassen. Og så er det bare, fordi der var den sur en lille bitte smule ondt ud. There we go. Og undskyld, dame. Det er simpelthen fordi, at Lasse har sine kasser herude. Nå, vi skal selvfølgelig... throw empty box into the crash... trash can outside. Boom! Hvad står der? Den siger, at jeg skal throw empty box into trash can outside. Det virker ikke. Nå. Sådan der.
Ej, det var da kedeligt, at vi bare skal placere den. Sådan er okay, fint. Vi kan også løbe alt muligt. For Lasse Vestgaard, han speedrunner det her. Så skal vi lige set the price of the product. Naturligvis. Naturlig. Er det så herinde? Er det under management? Oh god, der er alt muligt produktlicens og... Regninger! Nej! Det kan vi ikke lide. Og growth. Hiring, storage, customization. Prøv at høre, dengang at det var, jeg var ung medarbejder, der skulle jeg bare sørge for at trimme, og jeg skulle sørge for at putte, du ved, varer på hylderne og alt muligt andet. Altså, men, to sekunder, er det herovre? Det er herovre, der vi sætter prisen med dig. Okay, fint nok. Så, market price, $4.83. Ved du hvad? Den vælger vi at være en lille smule inspireret af, og så for at det er, at vi har ugens tilbud, ikke? Så sætter vi den til, ikke $480, det er lige lidt kras, Lasse. 480. Fordi så er vi 3 øre eller dollars billigere. Nej, ved du, vi bruger selv tricket, og så er vi 4,79, sådan sådan er, at folk de får opfattelsen af, at de får et mega godt tilbud. Og her, market price, det er 3,12. Den skal vi naturligvis sætte til 2,99. Bum! Og så får vi også at vide, at vores profit, det er $2 per. Jamen, det er jo smukt. Og mel. Vi ved alle sammen, prøv at høre, mel. Det vil de fuldt. Så den sætter vi til $10. Prøv at høre, dig. Der er mindst en af tingene, som der er nødt til, du ved, lige at prøve at lave noget vanvittigt profit på. Om det er, vi formår at få solgt noget mel, der normalt vist koster $3.71 til $10 i stedet for. Det ved jeg ikke. Men prøv at, det er kvalitetsmel, Lasse, han har. Og jeg kan godt selv høre, hvor underligt det lyder at sige, at Lasse, han har kvalitetsmel. Men den vælger jeg ikke at uddybe. Uanset hvad, noget der vi skal uddybe, det er altså lige... vores udsmykning her, fordi det er nyt... Hvad bør? Vi har allerede en kunde! Goddag og velkommen til Lasses Bilka. Eller... Kraftung floor is too expensive. Nej! Nej, det er løgn! Det er løgn! Prøv at det her mel her, det er kval! Det er sådan lidt lækkert! Hvad? Goddøv, Brian. Kraftung floor is too expensive, fint nok. Prøv, jeg kan godt høre på dem, at de bliver meget misfornøjet, hvis det er, at Lasse han ikke lige ændrer prisen en lille smule. Så den er $3.69. Bum. There we go. Og du kunne godt tænke dig at betale. Kan du ikke bare mobile pay, fordi så behøver jeg ikke at så behøver det ikke at tage så lang tid. Nå, du gav mig pengene. Ja. Nå, du har givet mig for mange penge. Det var da også dumt. Hvorfor du også givet mig $5, hvis det er det koster? 4,79 prøv. Der er en grund til, at der var, at Lasse han ikke sad ved kassen, og det er fordi at Lasses hjerne, den er altså det går en lille bitte smule for hurtigt nogle gange. Så change, hun skal have det her tilbage. Approve. Det er easy. Men Lasses hjerne, den er simpelthen overclocked. Du ved sådan... There we go. Det er meget bedre. Nå, vent. Jeg skulle skrive, hvor meget det var, det blev. Det var 4,79. Ja, så du skal af med 4,79, min ven. Sådan der. Den ene gang, hvor der var, at jeg prøvede at sidde ved kassen. Fordi det var dengang... Jeg tror faktisk nok, at det var et Bilka, der introducerede det der... Max 4 i kø-princip, eller et eller andet. Som de så nogle gange, måske eller måske ikke overholder. Der vi kolonialmedarbejdere, vi skulle simpelthen oplæres i... At i tilfælde af, at det var, at butikken der blev overrendt af zombier, eller i det her tilfælde kunder, så skulle der være muligheden for, at der kunne tilkaldes flere medarbejdere. I tilfælde af, at der var flere kasser... Oh, 369, there we go. Der var, at der selvfølgelig skulle op og betjene kasserne. Og der prøvede jeg en enkelt gang at blive oplært i det, og det var simpelthen fuldstændig kaos. Vent. Okay. Jeg ved ikke, hvor mange dollars skal det mig. Jamen, der står normalvis change, det skal være 0. Nå, vent, så det er fordi, at du givet mig det præcise beløb. Hvordan kunne du give mig et præcist beløb, da der var, du gav mig sedler? Okay, fint nok. Men nej, da der var, jeg skulle opladse i det, det kunne jeg overhovedet ikke finde ud af, fordi jeg blev simpelthen totalt overvældet af alle de forskellige lyde, der var over det hele. Hvordan kan det være, at den her den kostede 3,49? Nå, det var fordi, der var domæn, der kostede 3,69. Naturligvis. There we go. Så nej, Lassemanden, han var meget bedre til at putte varer på hylderne. Jeg var rent faktisk så god, at jeg kan specifikt huske, at jeg havde en morgenvagt, hvor... Hvorfor har du givet mig så... Du gav mig $20, jeg skulle kun have 7,18. Nå, Lassemanden var så dygtig, at der var en af morgenvagterne, hvor han simpelthen formåede, at... Det skulle gå en lille bitte smule stærkt. Så du ved, når det er, du får de der kæmpe store paller, som der er wrapped med folie hele vejen rundt omkring, så får du naturligvis den her hobbykniv her, og så skal du bare hurtigt skære igennem alt det her folie, sådan så du kan komme ind til varerne. Der var så en eller anden gut, der fik den mega gode idé, at de skulle placere noget energidrik ude på det aller yderste lag. Så Lasse, der er mega hurtig med den her hobbykniv her, han skærer igennem fra top til bund,
Det går ikke op for ham, at der er de her dåser her på det yderste lag. Og hvad tror I, der sker, når Hobbitkniv møder energidriksdåse? Jo, det begynder at sige... Og så er det ellers bare energidrik ud over det hele. Hovedsageligt ud over Lassemanden. Og så kunne du få lov til at rende rundt de næste 10 timer, imens at du lugtede som et monster. Eller som en monster, du ved. Energidrikken. Ikke? Men prøv nu at se her, Lassemanden, han er... Ja, jeg er jo mega god til det her! Jeg er jo fuldstændig vanvittig! Vent lidt, vi har stadigvæk story level nummer 1, og klokken den er allerede 2 p.m. Hold nu op! Så vi skal bare have 25 checkouts i mellemtiden. Undskyld, hvad skal du have? Nå, du skal have noget pasta. Naturligvis, det er også den gode pasta. Der vil gå, ja. Bup, bup, og du skal have kortet, og det er 648, men... Lasse, hvorfor... Jeg er simpelthen dum. Lasse, hvorfor har du brugt musen? Hvorfor bruger jeg musen, når jeg bare har muligheden for, du ved, at kunne bruge, du ved, mit tastatur? Jeg kan bare skrive det her. Altså, det var ligesom dengang, hvor der var, at vi skulle også tælle dato hver eneste gang på brødet. Sådan så det brød, der var, der ikke kunne holde sig særlig længe, jamen så var det var i 2 dage. Det skulle vi bare putte, det skulle vi ligesom samle, og så... Undskyld mig! Hvorfor giver du $20 igen, når det er, du skal betale så lidt for det? Nå. Vi skulle naturligvis tælle dato. På det her brød her. Og det resulterede i, at der var brød, der skulle smides ud hver eneste dag. Og det synes jeg stadigvæk den dag i dag er noget forbandet svineri. Apropos forbandet svineri. Prøv her. Er du i gang med at trulle dine jyske dollars om? Hvad? Jeg tror, jeg er i gang med noget hvidvask her lige nu. Prøv at, der er en grund til, at vi ikke længere tager imod 1000 kroner sedler. Og det er på grund af folk ligesom dig. Det er, der giver $100, når det er, du kun skulle betale for 299. Fint nok. Så du skal have så mange penge her tilbage. Bum, bæ. For pokker, vi har besøgt tvillinger også. Men nej, efter der var, at vi så havde talt alt det her... eller det var, at vi havde fikset alt det her med brødet her. Så så var det selvfølgelig vigtigt, at vi skulle scanne det her brød her. Og så skulle man ligesom indtaste på computeren. Nøjagtigt ligesom det er, at man gør her. Bare i stedet for ude på et ret, ret grimt lager, hvor det var, at der var... sådan meget gråt og en lille bitte smule beskidt. There we go. Så det jeg prøver at sige, det er, at den her proces her, den er i virkeligheden meget bekendt, fordi den har jeg været igennem ufattelig mange gange. Der stod inde på min LinkedIn, at det var, at jeg vist nok havde arbejdet i 2,5 år i Bilka. Jeg blev overraskende nok beholdt, at det var, at jeg blev 18 år gammel. Normaltvis er det jo sådan, når det er, du stopper med at være ung medarbejder, så siger de bare, hej hej, nu koster du for mange penge. Nu vil vi ikke have dig ansat mere. Men naturligvis, Lasse med Hattenstahl Vestergaard, han var så værdifuld en medarbejder, at det var, de gerne ville beholde ham. Til gengæld, der valgte jeg at takke dem ved, at jeg sagde farvel og tak. Cirka 2 uger efter, at jeg var blevet 18, og det var, de havde beholdt mig, som ellers var, du ved, en ret stor kompliment. Simpelthen fordi det var, at jeg gerne ville fokusere på at fuldende mit sidste år på jeg skulle sige universitetet. Der var det ikke, Lasse. Det var på gymnasiet. Og apropos gymnasiet, hold nu op, hvor begynder det altså at blive mørkt? Altså det var da noget værre noget. Kan vi tænde det her lys her? Jeg kan carry den. Jamen, vi skal da tænde lyset i stedet for. Er det herovre? There we go. Sådan der. Nu ser det meget mere rigtigt ud. Du kan godt tænke dig noget brød. Bum, 349. There we go. Og så skal vi bare lige have 5 mere. Ja, velkommen til. Nå, vent. Det er også lige før, det begynder at løbe tør for varer og alt muligt. Det er altså ikke særlig godt, hvis det er. Det gør det. Du skal have $6.31. Så bum, bum. 1, 2, 3. Bum. There we go. Og også... Hold nu op. Du skal altså have noget rynkecreme eller et eller andet. Sådan der. Couldn't find krafttungflor. Jamen, det er faktisk sjovt, at du siger det. Årsagen til, at du ikke kunne finde det, det er jo selvfølgelig, fordi der er, at Lasse, han er dum, og der er, at han skulle sørge for at have købt noget mere. Flor. Var det det, der var, jeg sagde lige før? Min flower. Lasse, du er dum. Lasse, du har den dumme. Okay? Og vi skal også lige have noget olie, og vi skal også lige have noget tukipik. Det går først op for mig her nu, at der er tukipik. Det lyder en lille bitte smule, lad os sige unikt, men prøv at det... Lasse supermarkedet, det er også en lille bitte smule unikt. Lad os være helt ærlige. Bum, og så skal du have 21, 1, 2, bum. There you go. Couldn't find sugar powdered. Det er faktisk sjovt, at du siger det. Det er fordi, der er et varerne, de er herude. Så vi åbner og... There we go. Og smider ud og åbner. Og der. Og tilbage igen. Hold nu op, der er det speedrun her.
Prøv at, det her spil lige nu, det er kun i... Hvad er det? Open beta? Eller hedder det open beta? Nej, closed beta? For pokker, uanset hvad. Spillet er i hvert fald ikke færdigt. Så derfor mangler de stadigvæk at tilføje en masse ting og sager. Og det ligner en af de ting, der er, at de vil tilføje i fremtiden. Det er multiplayer. Og jeg tænker, hvis der endelig skulle være én ting, der kunne gøre det her spil her ekstra sådan lidt lækkert, så ville det være muligheden for, at man kunne være flere mennesker, der for eksempel skulle samarbejde sammen. Også fordi, at jeg kan godt mærke, at der går en lille bitte smule ADHD i den, når det er et Lasse. Man både skal være bag kassen, og når det er et Lasse, han skal bestille varer, når det er et Lasse, han skal sørge for at være servicemedarbejder, når jeg skal sørge for at trimme, og når jeg også skal pappe af, og jeg skal også tælle dato på brødet, sådan så jeg kan smide det ud. Og for pokker da. Hvis der endelig var noget, det var, at jeg sådan... Vent, vi mangler en person. Vi mangler en person. Press enter to finish the day. Sådan der. Satisfy customer 21. Product not found 2. Product found expensive 2. Jamen, det var brugt af mit gode mail. Så vi havde en indkomst på $152.80 og supply cost på $179.64, hvilket betyder, at vi har en total profit på -26.84. Jeg ved godt, at det måske ikke lyder særlig godt, og som om, at Atlas han ikke har en særlig god forretning. Og til det, der vil jeg give jer ret. Men jeg tror, det handler omkring, at det var, at jeg sørgede for at købe, du ved, sådan ekstra inventar i slutningen af dagen. Så derfor talte det med. Og det er teorien ikke blevet solgt endnu, så derfor skal vi nok lige skrue en lille smule op på priserne. Daily expenses. You'll receive daily bills starting today. Nej, vi får regninger allerede fra i dag. Make sure to pay the bills using your computer before their due date, or they'll be paid automatically. The more electrical devices, the more expensive the bills. Så nu begynder vi at få, ja, daglige regninger. Det er selvfølgelig også lidt noget møg, men prøv at de skal trods alt også betales. Så nu begynder jeg sådan lidt at tænke, market price, vi har jo sat prisen til at være, du ved, en lille bitte smule lavere og sådan sådan, men vi får til gengæld god profit. Kunne det godt være, at skal vi prøve at være flabet og sætte prisen til, hvad nu hvis det er, vi sætter prisen til at bare at være, du ved, mega tæt på, altså vitterligt, altså en cent under. Ja, det er næsten et cent under. Men mailet vil folk jo gerne købe til den her pris. Men hvad, så sætter vi da bare prisen til at være en cent under. På sådan, du ved, langt størstedelen af tingene. Prøv, der er der ingen grund til, der, at Lasse han sælger sin pasta så billigt, hvis det er, at folk de gerne vil købe det til 3,11. Altså, hvor pokker da. Og 4,79, den kan vi altså godt holde den på. Olien havde vi ikke en pris på, så det bliver til 4,49. Så har vi vores mail her, den kan godt være 4,79. Og ja, ved du hvad. Jeg tænker, det umiddelbart lyder meget godt. Har vi nogle regninger, der vi kan betale for, det er, at vores dag, den går i gang? Og jeg tror, det var, vi skulle herind igennem. Management bills, all bills are paid. Det kan vi lige se. Boom. Så nu prøver vi ellers at åbne stedet igen. Og så ser vi, hvordan det er, at Lassemanden, han klarer sig. Goddag, min herre. Kunne du godt tænke dig, at... Er det ikke en af Amerikas tidligere præsidenter, det der? Det... Det lader vi bare som om, det er. Sikkert. Hvad så, min gode ven? Kunne du godt tænke dig noget brød? Ja, naturligvis. There we go. Boom. Og du skal have nogle penge. Du skal bare have 5. There we go. Jeg ved ikke, hvorfor du var. Jeg bare gav dig en 5, og der lå hernede. Jeg kan godt mærke, at det ender med at blive rigtig, rigtig forvirret, hvis det er, at både skal skifte imellem. Du ved, at sige dollars, og hvis det er, at det skal sige kroner. Så nu begynder vi bare at kalde tingene for kroner. Krone dollars. Jeg kender mig selv godt nok til, at der er, at jeg ender med, at du ved, sådan at bytte rundt på tingene, uanset hvad. Nej! Når det er, vi begynder at have checked out 200 ting, så kan vi lige pludselig begynde at få en cashier, og så kan vi også få en restocker 1. Altså det, som det er, at andre folk, de vil kalde... Ja, undskyld! Det, som det er, at andre folk, de vil kalde for en Lasse. Fordi det var naturligvis... Tak for at give mig den præcise mængde penge, der var, at det skulle have. En Lasse, sådan så, at de kan klare den del af arbejdet. Så 1, 2, 3, 4, og så skal du lige have 2 kroner mere. Undskyld, ja, og $40. Sådan der. Det kunne være rigtig kønt, hvis det var, at jeg kom til at give ham $40 for lidt. $40 for lidt? Altså, det lyder ikke så meget, når det er, at jeg siger det højt, og så går det op for en af en dollar cirka af 7 kroner. Så 40 gange 7, det må være en 280 kroner for lidt. Altså... Det kan jeg godt mærke, det vil være fuldstændig kaotisk. Men nu begynder jeg sådan lidt at tænke, altså...
Nu er jeg nødt til at konsultere folk der er nede i kommentarfeltet. Tusind tak, hvis I har nomineret mig til Danish Game Awards. Men altså, er mine priser for gode? Vær helt ærlig, jeg ved godt, at det er at Lasses Bilka, Lasses Supermarked. Altså, jeg går selvfølgelig efter, du ved, de er helt vanvittige, sådan lidt lækre priser. Vi vil være billigst, men altså, er jeg lidt for billig? Lasse, det er en dårlig formulering, det skal du også ikke sige igen. Lasse, hvorfor? Lasse, stil den computer ned fra pokker dig. Hvad laver du? Undskyld, customer is waiting for the checkout. Jeg var lige i gang med noget, ven. Nå, du skal have $43, 1, 2, 3, og skal du have 78, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sådan der. Og den næste mand, ja, og du har også nogle penge. Du skal have $13, så bum, 1, 2, 3, og skal du have 20, 1, 2. Sådan der, quick math. Der var noget med en licens, står der, vi skal købe. Hvad mener du med licens? Medielicens? Jeg har aldrig hørt omkring hende, det har jeg ikke brug for. Nå, men en product licens, så kan vi begynde at sælge AOTE. Altså, det er helt lækre. Bottle water, som man siger i Britain. Og vi kan også få lov til at sælge komte, som er cheese og kaffe. Vi skal dele med at sælge kaffe, men Lasse, vi har jo på ingen måde penge nok til det her. Vi skal have $200 for det. Prøv at, Lasse, man, vi er simpelthen nødt til at skrue op for priserne her nu. Vi er nødt til at have en bedre margin på alt det her. Så vi siger 3,69. Ha! Han tog den, imens der var ændret prisen. Idiot. 4,5 skal den være, og undskyld, jeg er det lige straks. Bum, bum, bum. Du har nogle penge. Ja, og du skal have 3,99, så 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Sådan der. Vi skal lige skynde os at ændre prisen igen. Og så skal vi selvfølgelig lige lytte på kunderne om... Vent lidt. Han snuppede lige olien, imens der var det ændret prisen. Nu skal Lasse lige se, om han er galaksehjernen og... Nej, du fik det. Du fik olien til 4,49. Du, ved du hvad? Prøv at Clinton, eller hvem du nu engang er. Jeg synes, at du burde gå over, og så burde du snuppe olien til den oprindelige pris, der var... Eller, den oprindelige pris. Den pris, der var, at jeg lige ændrede den selv. Okay? Prøv at, du formår at støtte en selvstændig. Altså, er det ikke worth it i sidste ende? Undskyld. Hvordan der? Hvad nu hvis, at der er bare en af kunderne får lov til at betale totalt meget overpris? Og med totalt meget overpris, der mener jeg, at vi du ved, bare lige hæve $1,000 over. Prøv, så har vi licensen til at måtte få lov til at sælge kaffe og alt muligt. Det kunne da være sådan lidt lækkert. There we go. Sådan der. Prøv, mængden af gange, hvor det er, at jeg alligevel har fået lov til, du ved, at betale for meget. For du ved, et produkt, fordi... Nå, ej, hov, vi kom til at indtaste... Vi kom til at indtaste det forkert. Du ved, jeg synes også kun, at det er fair, at det er, at kunderne de lige får muligheden for at komme til at betale lidt for meget. Sådan der. Ja, prøv at se, han snupper varerne, selvom de er dyre. Eller jeg mener billige. Billige, naturligvis. Og prøv at se, nu har vi tjent $106. Sådan der, ja. Og 15... Og der, ja tak. Og der kommer endnu flere. Lasse for pokker, du har solgt dig selv. For billigt. Sådan der, og du skal have $2 tilbage. Og 2 cents, bum. Og endnu en. Ja tak, du skal bede om noget olie, og så skal du have $3. 1, 2, 3 og 13. There we go. Og der er endnu en. Hold nu op. Og så 4,49. Vent, 4,49? Var det rent for det, der var jeg sat den til? Ja, det er rigtigt. Og market price, du medvist, det er 3,71. Men jeg burde jo tjene vanvittig profit på det her. Hvorfor tjener jeg så ikke mere? Der stod også, der var, at jeg ville få bills og alt muligt andet, men dem har jeg ikke, du ved, jeg har ikke modtaget den endnu. Åh nej, nu begynder der at være mørkt. Folk, de ved jo ikke, at det er, at jeg har åbnet, hvis det er, at jeg ikke tænder for lyset. Sådan der. Undskyld her, kan du ikke købe mange flere varer, sådan så der, at jeg kan sørge for at tjene en masse penge her? Det vil jeg altså sætte stor pris på. Pressede situationer kræver pressede handlinger. Så der går inflation i den, og Lasse, han er nødt til at skrue lidt mere op for sine priser. Vi er nødt til at finde, du ved, the sweet spot, hvor at folk, de vil stadigvæk gerne betale for det, selvom at det er en lille smule dyrt. I skal jo tænke på, altså, det er jo dyrt at købe en, at købe og styre, du ved, hele den her butik her. Så folk, de må også finde sig i, at man skal betale en lille smule ekstra, for du ved, sådan nogle kvalitetsvarer, som for eksempel Tukipik. Ved du hvad, havde jeg ikke lige ændret den her, så koster du 7,49. Det er for sjov. Du koster ikke 7,49, du koster 7,69, sådan her. Boom. Og ja, du skal have noget brød,
Selvfølgelig. Koster 5-10. There we go. Og vi har lige straks muligheden for at kunne købe en licens. Sådan der. Ja, customer is waiting. Hvor du behøver ikke engang at fortælle dig, at der er customer is waiting. Jeg er allerede klar. Lasse, man, han er klar. Lasse, han er hurtig. Lasse, han er fast. Jeg tror, jeg har skruet prisen op på alle varerne her lige nu. Og folk, de bliver ved med at være glade. Så det er kun positivt, det her. Jeg tænker, mel, det vil folk gerne betale noget mere for. Så den ryger hele vejen op på 5,49. Sådan der. Det igen, der går inflation i den. Jeg er ked af det. Du skal have 60 dollars tilbage. Bum, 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 bum. Og 82. Så sådan der. Quick math. Og du skal bare have noget mel, selvfølgelig. Og 50. 1. There you go. 218 dollars, ladies and gentlemen. Og Lassemanden, han har ikke mere... Lassemanden, han har solgt alt sin pasta. Og han har kun en enkelt mel tilbage. Men har jeg både penge nok til både at købe dagligvarer og at købe min licens? Det er spørgsmålet. Jeg prøver i hvert fald lige at sige enter her. Og products found expensive 2. Hvad? Products found expensive 2? Det tror jeg ikke på. Det tror jeg simpelthen ikke på. Men til gengæld, prøv at se. Vores profit her i dag er 195,16 dollars. Så nu begynder vi at... Market price change for the following products. Chucky Pick er gået på tilbud. Nej. Prøv, nu kigger Lasseman lige på sit inventar. Når det er unit price, som der er gået ned. Ved du, så skal vi så for at købe... Vi skal have noget morgenmad. Men det er endnu vigtigere, at det er, at vi altså får noget pasta. Pasta, det er en varm vare her lige nu, tør jeg godt love. Og siden at det er et brød, der også lige er billigt, så kan vi også lige snuppe det. Og har vi stadigvæk... Ja, vi har en masse sukker. Hvorfor vil folk ikke købe min sukker? Nå, ved du hvad, det kan godt være, at vi holder os til de her produkter her lige første omgang. Fordi så har vi stadigvæk, forhåbentlig i løbet af slutningen af dagen, der er en regning. Ved du hvad, vi betaler bare regningerne med det samme. Pro tip, altid betale dine regninger med det samme. Fordi hvis det er, at vi starter med at købe det her først, så kan det måske være, at vi får muligheden for at købe produktlicensen her senere. Jeg tænker, hvis det er, at vi lige skynder os at købe de her produkter her nu, og det er, at vi hopper her. Hold nu op, der er produkter over det hele. Så hvis det er, at vi starter med lige at fylde det her op, for inden vores arbejdsdag går i gang, så spilder vi nemlig ikke... du ved, tiden i tilfælde af, at der er at Clinton eller nogle af de andre gode, royale, ikke royale, altså det er ikke det ord, der du leder efter, loyale kunder, de svinger forbi. Og jeg tror faktisk ikke, at jeg har nævnt det i løbet af den her video her, men det giver sig selv, hvis I dag godt kunne tænke jer at se noget mere Supermarket Simulator herinde på min YouTube-kanal, så husk selvfølgelig at give den her video her et kæmpestort, ulækkert like. Det er for sjov. Ikke du lækkert like. Et sådan lidt lækkert like. Det vil jeg sætte kæmpe stor pris på. Men også bare fordi, at... Jeg tror virkelig, det her spil her, det vil begynde at... virkelig vil begynde at blive fedt, hvis eller når, at det er de tilføjer multiplayer. Eller jeg ved jo så godt, at det er de tilføjer multiplayer i fremtiden. Det har de selv sagt, i hvert fald i deres patch notes, eller når det er, at man sådan åbner spillet. Så angiveligt, der skulle det gerne dukke op. Noget andet, der også dukker op, det er selvfølgelig vores kunder. Så vi snupper lige en god arbejdsdag her, og... Lassemand, burde vi ændre priserne på vores mad? Skal vi bare have et princip, der hedder, at tingene koster 2 dollars mere end market price? I så fald, så skal den her være 3... Nej, Lasse. 5,12. 5,12. Sådan der. Yes, du skal have noget brød. Selvfølgelig skal du det. Og den her, den kan vi også lige sætte op til 5,31. Okay, Lasse, du klikker forkert. Sådan der, og det er bare lige på kortet. Naturligvis. Fortsæt god dag. Hvad var det, du sagde? Du synes, der var et eller andet, der var expensive. Hvad synes du, der er expensive? Undskyld, hvad var det, du synes, der var expensive her? Hallo? Simpelthen uhøflig. Hvad var det, han synes, der var expensive? Var det min mel, eller hvad? Var det min mel? Skal jeg sætte min mel lidt ned? Eller... Nej, det var sukkeren, der var du sat ned, Lasse. Det kan godt være, at det er minen, faktisk. Endnu mere ned. Sådan der. There we go. Og pastaen. Altså, pastaen, den er jo kvald. Men prøv her, jeg kan godt forstå ham. Hvad nu, hvis det er, vi sætter ned til 4,99? There we go. Hvad siger du? Kraftung flour is too expensive for me. Så find en anden butik, der sælger det billigere. Okay. Så 4,49. There we go. Ja, tak. Du skal bare have... Du skal bare have 4 kilo sukker.
Det kan du godt få, hvis det er, du har lyst. Og sørme jer, vi får en achievement, I ikke kan se, hvor det er, jeg har completed 50 checkouts. Lasse, han er en gamer. Certified gamer. Apropos mel. Lasse, hvorfor har vi ikke bestilt noget mere mel? Market. Flour. Lige her. Jeg tror faktisk godt, at det er, at vi kan finde på at snuppe to af dem her. Åh, Lasse, men nu skal vi betale for shipping endnu en gang. Hvorfor sørger jeg ikke bare for at betale for shipping tidligere? Prøv lige at flytte dig her. Jamen, du er i gang med at snuppe det sidste mel, og det er faktisk vigtigt noget møg. Ja, nu kommer du til at stå og vente på, at der er dukket op. Smid kassen her. Undskyld, jeg skal betjene, du vil gerne have noget mel, naturligvis. Du giver mig $100! Okay, 55, 1. There we go. Ron's sliced bread is too expensive for me. Du er simpelthen en... Hver en, du er. Ved du, så sætter vi brødet ned til 499. There we go. Boy, jeg ved jo ikke, hvad det er, at vi skal prissætte tingene til. Altså, det... Pasta is too expensive for me. Hvad mener du? Hvad mener du? Det er 459. There we go. Og selvom det er, at du synes, at pastaen, den var en lille bitte smule for dyr, så vælger du stadigvæk at købe så mange varer. Så det, ved du, det er okay. Ved du hvad? Jeg tager imod din kritik, når det er, at du også sørger for, at du ved, at købe de der ting der, og dermed støtter en lille, stakkels, selvstændig erhvervsdrivende. Er der flere varer herude? Jeg husker det ikke, som om det er, at jeg har købt en skæv flise. Og jeg forstår ikke, hvorfor det er, at der er en skæv flise, når det er, at den ligger oven på den anden. Hvad? Pansati pasta is too expensive for... Hvor? Nej, nu holder I op! Prøv at, venner, det er kvalt, det her! Ah. 4.11, så det er lige over en dollar. Billigere. Du ved sådan 25% dyrere end market price. Okay, men det er også kvalitet. Ron sliced bread is too expensive for... Nu dropper du det. Nu dropper du det, ven. 4.49. Pasta is too expensive for... I simpelthen for... Det er det, hvorfor det er, at Lasse han ikke skal arbejde i Bilka mere. Han ender med at tale grimt til kunderne. Ej, nej. Jeg har aldrig nogensinde talt grimt til kunderne. Altså, prøv at jeg tænker på et eller andet tidspunkt, der kommer jeg til at fortælle den her anekdote omkring dengang, at der var en kunde, der klappede mig i røven. Men jeg tror faktisk... jeg tror, at jeg har fortalt den anekdote. Den historie tidligere inde på YouTube-kanalen, fordi det er... Du ved, det er en af de situationer, hvor da der var det skete, der skynder man sig bare at kigge rundt. For det første for at se, hvem det er, der gav en et desk bag i. Men også lige så meget, fordi det er, at man tænker, okay, hvor er det der skjulte kamera, der er henne? Fordi mit liv er en komedie her lige nu. Altså, det kan ikke være rigtigt, det som det er, der foregår lige pt. Altså, det, der synes jeg, der er mange ting i livet, hvor det er sådan lidt... Altså, jeg er bare konstant leder efter det skjulte kamera. Vi kan lige købe noget mere olie. Så, shipping, det bliver $2 igen. Det er altså ikke lige super godt. Men altså, hvad det er, man ikke gør for at have olie på hylderne, ikke? Sådan der, hvad? Sliced bread is too expensive for me. Nu synes jeg, du trolls. Så brød, du siger, at det er for dyrt. Okay, men nu hvis det er, vi sætter dig ned til 4.0 lige. Sådan der, og du skal bede om noget pasta, selvfølgelig 7.38. There you go. Og, Det siger du ikke omkring... Det siger du ikke omkring min mor... Okay, det er faktisk en lille smule dyrt. Sætter vi ned til 6.69. There we go. Sådan der. Og... 7.9. 8.5. Ja, tak. Sådan der. I synes stadigvæk, pastaen den er for dyr. Okay. Stærkt tilbud. Ugens tilbud. Jeg er billigere end den nuværende market price. Du skal have $6 tilbage. Og... du har fået en for meget. Og... Taking money back. You can take your money back by right-clicking on the bills in cash register. Okay, så... Hvad? Right-click. Sådan der, ja. Og så begynder vi ellers bare 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Og så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Og der, værsgo her. Nej. Jeg troede lige, der var nogen, der havde sat lille til hele butikken. Så der bare... lyset der selvfølgelig er der. Selvfølgelig. Prøv at se. Nu klager folk ikke længere. Over priserne. Nu er folk glade for at købe deres Chucky Peak morgenmad. Og igen, hvis der endelig er noget der, du skal sørge for, det er, at jeg bliver demonetized i løbet af den her video, så er det mængden af gange, da jeg siger navnet på. Det er morgenmad. Så nu prøver vi at se her. Management. Vi kan købe en product license. Og det betyder her nu, at vi har muligheden for at købe mange flere lækre ting og sager. Men jeg kan så til gengæld også godt se, at, det er, at vi skal begynde at prioritere noget plads her på hylderne, fordi
Det ser altså ikke lige helt godt ud. Med de der tomme kasser der er der over det hele. Og for pokker der. Jeg ved også bare, at jeg ender med at få... Couldn't find Navallo Coffee Dark Roast. Jamen, det er fordi, vi ikke har det på... Jeg synes, at du er flabet. Hold nu op, kaffe er dyrt! Det vidste jeg godt. Men, Lasse, vi har ikke muligheden for at købe så mange blandede ting og sager. Hvad så, hvis det er, vi køber de her to her? Så jeg bare purchase, så kan den ligge derude. Undskyld, der er kunder. Sådan der. Og der. Og, jeg ved bare, det er, at som sagt, jeg ender med at få skæld ud af min chef, hvis der ligger papkasser over det hele ude i butikkerne. Det er derfor, det er, at man skal sørge for at pappe af. Ja. Couldn't found a Borlite milk. Det er fordi Borlite milk, det har vi ikke. Det er altså frygtelig ked af. Sådan der. Der kan lige blive fyldt noget af det op. Vi kan lige tage nogle kasse. Vi skal starte en ny arbejdsdag. Og undskyld mig. Har vi ikke muligheden for... Har vi ikke muligheden for... To sekunder. Vi kan press enter to finish the day, men der kommer stadigvæk kunder. Nu spørger jeg lige dumt. Hvorfor skulle jeg afslutte min dag på nuværende tidspunkt, hvis der stadigvæk er kunder? Altså, det er jo vitterligt. Couldn't find Bio X 8-pack. Det eneste, vi har herinde i butikken, det er en 6-pack, hvis du forstår, hvad jeg mener. Og jeg snakker ikke omkring øl og bajer. Nå, hun vil også gerne have kaffe. Lasse, du har virkelig været dårlig til, du ved, sådan at sætte det her hyldesystem herop, fordi... vi skal lige rotere det her. Du har virkelig været dårlig til at sætte det her hyldesystem herop, fordi... Nu er der jo, du ved, sådan en hylde her, hvor der kun er to produkter, og... Jeg kunne have puttet andre produkter derpå, og hylderne, de er så psykopat mega dyre, så... There we go. Kan vi ikke lige få sat det op her? Ja, sådan der. There we go. Og det ligner ikke, at der kommer flere varer her lige for nu. Eller kunder, for den sags skyld. Og jeg gad mega godt at putte narvaler på hylderne. Men det... Ja, lad os, han bliver simpelthen så sur der, at han kaster med tingene i stedet for. Så jeg tror simpelthen, at vi er nødt til at slutte af med vores nuværende arbejdsdag. Der var 11 glade kunder, men der var så også 13 kunder, der syntes, at tingene de var en lille smule for dyre. Og fire mennesker, der klagede over det, at der var products not found. Men det var måske rigtig, rigtig dumt af mig, der købte den der licens der, imens der var en arbejdsdag i gang. Så det skal jeg simpelthen huske en anden gang, at det må man ikke. Til gengæld, der går vi så også i minus $112.18, fordi det er, at Lasse, han både har betalt sine regninger og sin rent. Jeg skulle sige rente, det hedder det ikke. Jeg har betalt min husleje for den her bygning her. Og så købte vi naturligvis også nye varer. Og nu kan jeg lige pludselig se, at brød, det er blevet billigere. Te! Nej, var det brød, der var blevet billigere? Undskyld mig, var det ikke blevet dyrere? Så skal der. Olie er blevet billigere. Brød er blevet dyrere. Og så var der... Te! Te! Jeg kan ikke lide te. Det her, det er altså en kaffebutik. Og der vil vi sørge for at betale dem her med det samme. Og Lasse, vi skal simpelthen have noget mere. Det er ikke storage, der jeg tænker på. Vi skal simpelthen have nogle flere hylder. Fordi vi skal have noget mere hyldeplads. Og der sørger også en fridge. Det kunne også godt være en god idé at investere i køleskab, hvis det er, vi gerne vil have æg og sådan noget i den stil. Så nu kommer spørgsmålet. Skal vi investere i en small rack eller en shelf? Purchase a fridge or shelf. Jeg tænker shelf. Det umiddelbart vil være bedst. Og så er jeg simpelthen også lige nødt til at finde ud af, hvad det her for... Nej! Nej, vi kan gå i banken, og så kan vi tage et kviklån. Eller det er det selvfølgelig ikke. Daily interest er kun på 0.01%. Det er en virkelig, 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 virkelig lav interest rate. Eller nej, det er det da ikke. Return payment. Vi skal betale $937.50 for at låne 750. Det er ikke godt. Hvordan kan det her nogensinde være en interest rate på 0.01%? Der er et eller andet matematik, der er ikke matematikker her lige nu. Ring til matematik i Måneby, fordi det giver ikke nogen mening. Noget, der heller ikke giver mening, det er mængden af kunder, som der er, at vi ikke har inde i butikken. Prøv at høre, hvis det er, vi bare lige kan få kunderne til at... lad os se, der er skrald her i butikken, du skal sørge for at pappe af. Hvis det er, vi bare lige kan få kunder ind i butikken, og der vi kan få dem til at fjerne vores susu fra nogle af de her hylder her. Sådan der, at jeg kan putte vand, og jeg kan putte kaffe på, og sådan noget i den stil. Så tror jeg straks, det vil gå meget, meget hurtigere. Og nu tænker Lasse, apropos at gå meget, meget hurtigere. Det vil også gå hurtigere, hvis det er, at jeg sætter, du ved, hylderne her tættere på butiksindgangen.
Fordi så behøver folk nemlig heller ikke at gå så langt for at kunne købe deres varer. Ah, god idé. Sådan der. Hvorimod, at hvis det er, at vi har et stort supermarked med mange varer, så vil det være bedre for os at stille, du ved, de gode varer, eller du ved, de virkelig gode tilbudsvarer, du ved, ugens tilbud, sådan i den stil, at stille dem langt ind i butikken. Fordi så tvinger du kunden til at skulle gå, du ved, længere ind i butikken, end, du ved, end hvad der var, de så ellers umiddelbart havde tiltænkt sig. Og ja da, de køber også pasta det helt. Jeg tror lige 2 sekunder, der var, at han var en 20-knæk, der ville løbe ud i butikken. Jeg ved ikke engang, om det er en del af spillet. Det kunne være meget fed del af spillet, hvis det var, at man fik muligheden for at løbe efter en 20-knæk. Couldn't find milk. Jamen, undskyld mig her. Det er selvfølgelig fordi, at du kunne ikke finde mælken, fordi Lasse, han har ikke investeret i... Du kunne heller ikke finde mælk. Men bror, jeg kan godt forstå, at I ikke kan finde mælk. Det handler simpelthen om, at Lasse, han ikke har investeret i en fry... Du kan heller ikke finde mælk. Lasse, han kan ikke investere i en fryser lige, PC. Og jeg kunne umiddelbart godt mærke, at det der med at investere i en fryser, det er... Umiddelbart det næste der, der burde gøre. Lad os se, du skal lige kaste den der fra dig, og så skal du også lige betjene kunderne. Sådan der. 1967. Og du vil gerne have dark roast. Jamen, jeg kunne ikke få lov til at putte varerne på hylderne. Eller også så var det fordi, at... Og du vil gerne have ost. Eller også så var det fordi, at... selvfølgelig, jeg måtte ikke få lov til at putte varerne på hylderne, fordi at... Sådan der. Vandet, det skal ned i en køler, tror jeg umiddelbart. Eller også er det et andet hyldestream, der er, det skal i. You're selling a product without setting its price. Nej! Hun får kraften gratis! Ja, jeg hader dig. Undskyld. Det var meget... Hade et meget stærkt ord. Jeg synes ikke godt om dig. Så nu... Nej! Stop! Du får ikke lov til at... så den her, den skal koste 12,69. Sådan der. Ej, så... Kan det virkelig passe, at det var, at hun fik lov til at købe kaffen gratis? Couldn't find tea black. Det er fordi, der er vi ikke sælger te. Og det er der simpelthen en meget god grund til. Det er fordi, at... burde jeg købe en lille bitte smule te? En lille bitte smule te. Okay. Jeg tror ikke rigtigt, at det er, at man kan... Men teen, den er jo dyr her lige nu, så det er ret dumt. I virkeligheden, der burde jeg hellere købe mælk i stedet for. Og så kan jeg jo investere i en freezer. Og jeg kan også investere i æg, fordi det ved jeg nemlig også, at folk har bedt om. Så nu kan vi lige... vi kan i hvert fald lige sørge for at bestille... Vi kan lige sørge for at bestille mælken i hvert fald, og... Så kan den lige få lov til at stå udenfor, og så skal vi have en fridge her lige straks bagefter. Du giver nogle penge. 1, 2, 3, 4... det skal lige tages tilbage. Undskyld. Og der er 0,42, og du skal bede om noget brød. Selvfølgelig, det bliver 4,09. Boom. Og du kan ikke finde mælk, det er der en meget god grund til. Det er fordi, at der er et Lasse, han ikke... han ikke har købt det endnu. Sådan der. Farvel, couldn't find BioX. Igen, jeg kan godt forstå det. The product needs to be placed in a fridge. Det var lige præcis det, der var, vi sagde, ellers man... Det var lige præcis det, der var, vi sagde. Vi kan bare lige sørge for at tage mælken her ind. Can't throw here. Hvorfor kan du ikke kaste den her? Sådan der. Og nu kan vi selvfølgelig købe vores dejlige fridge. Furniture. Freezer. Fridge. Fridge A. Bum. Ja tak. Og bestil. Sådan der. Jeg så ikke engang, hvad der var et levering, der blev for den der fridge der, men umiddelbart, der må den da være billig. Hun kunne godt tænke sig æg, men vi har selvfølgelig heller ikke æg nu. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Og der. Og nu er det altså lige vigtigt, at Lasseman, han lige kommer herover og sørger for at unboxe den her. Psst. Der vi go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Og nej, Lasseman kommer til at putte... Nu kommer jeg til at fylde for meget her. Average sell price. Ej, Lasse, du sælger den allerede for lavt, den her. Den skal koste 3,29. Og det er dyr vand. Det er meget dyr vand. Det er cirka 21 kroner eller andet. Sådan der. Du skal også have noget morgenmad, og du vil gerne betale, og badabum badabing. Du synes, at bottled water, det er expensive. Prøv at, det er også en luksusvare. Eller det er det ikke. Vand er bogstaveligt talt definitionen af en ikke-luksusvare, men du ved, her er vi, trods alt. Så du vil gerne have den en lille smule billigere. Hvad siger du til? 2,99. There we go. Og du vil gerne betale med cash. Ja, 1, 2, 3, 4. 1. Sådan der. New objective. Purchase a new section using your computer to expand your store. New section. Hvad mener du med a new section? Er det her noget management? Storage? License? Bills? Growth? Section lige her. Expand by, så kan vi få 4x4 meter mere inde i butikken, eller hvad? Det kunne umiddelbart godt være en god idé. Hvad? Lasse, vi har også købt mælken.
Vi snakker omkring, hvor lang tid det er, at mælken har stået her i kassen og ikke været på køl, fordi det er faktisk ret ulækkert. Men hvad folk ikke ved, har de ikke ondt af. Det er en meget, meget dårlig måde at køre din butik på, Lasse, men her er vi. Så 2,99. Sådan der. Sælger trækket. Vi skal lige tage lyset. Sådan der. Og 2 sekunder. Lasse! Tror du ikke, elektricitet gror på træerne, eller hvad? Det gør det ikke. Jeg betaler faktisk penge for det her. Er der overhovedet en god idé i, at der er, at jeg tænder og slukker for lyset? Og du vil gerne have meget. Plus, at du også betaler med kort. Du er en skat. Sådan der. Der vil gå. Og du kan også godt tænke dig kaffe og så videre. Det er 2,87. Ja tak. Lækkert. Nu begynder vi... Tukipik. Begynder så småt at blive udsolgt. Vi skal også have noget olie, og vi skal have noget brød. Så... Nej, brød har vi masser af. Så... Olie og Tukipik. Så... Vi går herop. Cereal. Der skal være en, og olie kan vi faktisk lige købe en lille bitte smule ekstra af, fordi der er, den er billig. Sådan der. Og der er sammen også en kunde. Du kan godt tænke dig noget mælk, selvfølgelig. Det bliver 2,99. Sådan der. Og endnu en. Du kan godt tænke dig... Du er utilfreds, fordi der er, at jeg ikke sælger te. Og kom til, cheese! Ej, altså. For pokker da. Sådan der. Og... Smid den ud. Ja tak. Den her, der har vi lige vores varelager herovre. Vores ikke eksisterende varelager. Og når du skal selvfølgelig have noget kaffe, og du er ikke utilfreds. Det var virkelig dumt at købe den der licens der, så der, at jeg ikke har muligheden for at... Virkelig dumt, at det er, at jeg købte den der licens, så der, at jeg ikke har haft muligheden for rent faktisk at fylde varerne på hylderne. Så... Vi tager lige noget chuki. Og sådan der. Ja. Og resten rører lige herover. Ja tak. Bum. Vil du have en? Det vil du gerne. Super. Kom herover. Kom herover, mine damer og herrer. Lasse, han har alting. Alt fra kaffe til chukipik til mælk til... Hvad var det, du klagede over? Der var et eller andet, der var du klagede over. Sagde, der var for dyrt. Prøv. Du kan ikke sige, at mine varer de er for dyre, og så giver du mig så mange penge her. Altså så mange penge der, at jeg lige pludselig skal veksle med. Du har tydeligvis nok. Det er bare dig, der er nær i. Og du kunne også godt tænke dig, at der var, at jeg havde købt te. Fint nok, for du jeg køb... Nå, sådan til det var, at jeg ikke havde købt te, det var, fordi det var så dyrt. Ved du, det kan jeg købe, når det er, at vi starter en ny dag, fordi så kan det måske være, at priserne de er gået en lille smule ned, eller en lille smule op, eller et eller andet i den stil. Men jeg tror rent faktisk, at det er, at vi er færdige her for i dag. Der kommer ikke flere kunder. Kan vi lige få en forsikringspræmie her til sidst? Det kan vi ikke. Det havde spillet allerede tænkt over. Men... Prøv at høre, det har været en hektisk dag her i Lasses supermarked, og jeg kan faktisk sagtens forstå, du ved, fascinationen med det her spil her, og hvorfor det er, at folk lige pludselig bliver slået ind i det. Jeg tænkte sådan først, sådan, ved du hvad, ser det ikke en lille smule nolle ud, men jeg kan godt mærke, at det er faktisk meget fedt at vende tilbage til sine rødder og de gode gamle dage i Bilka. Så hvis jeg skal fortsætte den her serie her, så husk lige at give videoen et kæmpe stort like, og I kan selvfølgelig også hoppe ned i kommentarfeltet, og så kan I stille nogle spørgsmål til, hvordan det var. Det var dengang, at det var, at jeg arbejdede i Bilka, fordi som sagt, jeg har sikkert en masse underlige historier. Jeg ved godt, at jeg skal nok snakke omkring det der med at blive klappet i måsen. Jeg kan også snakke omkring dengang, at vi havde de der store hyldesystemer der. Der var i 3 forskellige niveauer, hvor det var, at man skulle have den der, jeg skulle til at kalde den for en palleløfter. Det var det ikke. Det var sådan decideret gaffeltruck-agtigt. Der var, at man kunne køre rundt i, for det ved sådan at komme op og sænke varerne ned. Der har jeg oplevet, at der er et vare, der var op på aller øverste hylde i sådan en, måske 7 meters højde, lige pludselig falder ned. Men det kan jeg fortælle omkring i løbet af en anden spændende video. Som sagt, like den her video her, hvis jeg ikke gerne vil se noget mere. Dislike videoen, hvis det var, I ikke kunne lide den, så længe I kommenterer dernede i kommentarfeltet, hvorfor det er, I disliker. Og sidst, men ikke mindst, husk at klikke abonner her på YouTube-kanalen for at få en notifikation næste gang, at jeg lægger en video ud. Hvad med det sagt? Så er ikke så meget med at sige. Så, bye bye folkens. Krav!